Ligestilling mellem mænd og kvinder er et af de helt grundlæggende principper i det danske samfund, og en af de ting, vi som danskere bare tager for givet. Men der er faktisk stadigvæk steder, hvor der er behov for, at vi sætter ind og øger ligestillingen mellem mænd og kvinder. Der er rigtig mange politikere, der taler pænt og meget om ligestilling mellem mænd og kvinder. Men der, hvor vi i SF skiller os ud, det er, at vi rent faktisk er villige til politisk og aktivt at sætte ind de steder, hvor den er galt med ligestillingen i dagens Danmark. Det er måske ikke noget, vi tænker over i det daglige med ligestilling mellem mænd og kvinder, men der er faktisk stadigvæk nogle steder, hvor ligestillingen ikke er fuldt gennemført. Går vi ind og kigger i lønstatistikkerne, så viser der sig for eksempel nogle problemer. For nylig kom der nogle tal fra Danmarks Statistik, der viste, at kommunalt ansatte kvinder kun tjener 85% af det, deres mandlige kolleger gør. Det synes vi i SF ikke kan være rigtigt. Og derfor så mener vi også, at der er 3 ting, vi i Hvidovre Kommune bør gå ind og gøre. For det første så bør Hvidovre Kommune kortlægge uligheden mellem deres mandlige og kvindelige ansatte. For det andet så bør Hvidovre Kommune formulere en ligestillingspolitik med nogle helt konkrete ligestillingsmålsætninger og nogle helt konkrete ligestillingsinitiativer for at løse de problemer, der måtte være. For det tredje så skal man årligt følge op på ligestillingsmålsætningerne for at se, om de opnås, og se, hvad der yderligere kan gøres for at øge ligestillingen mellem mænd og kvinder.